Six. Sådan. Toogtyve. Seksogtyve. Sofa. For us. Thank you.
répondra. Så var
offer up. Six
Sabres. Thank you.
56. Thank you.
36. Six of front. Us. Fresh. Open. Yep. Chocolate. Yes. So what if it was? Four.
20. Det
16. Six is five. I
six.
14. 16. 32. 36. Goes through. 44. 52. 56. 60. 56. Cross that field. 72. 74. 26. 86. 72.
Så. Seksten. Two, one.
300. 20. 26, 26. 34. 38.
20. 38. 42. 46. 52. 54. 60. 62. Kæft, der er dårligt lys derovre. Jeg kan se herovrefra, den rører ikke endnu. 66. Har du været her? Ja. Ja, jeg kører bare. Du kører den frem og tilbage, ja. Bare være sikker på at hvile. Ja. Er det hjælp? Så er der ikke nogen 7'er? 68. 74. 76. 78.
102. 24. 12. 65. 42. 44. 52. 6. 64. 7. 7. 68. 8.
186. Det var derfor, jeg fik, hvor jeg måtte rette den igen. 2,86, så trækker vi jo bare 100 for mig. Men det var fordi, jeg ikke talte, da, fordi jeg kunne se den røde, den kom. Ja, det var ja. Det der, så kiggede jeg til tanken. Så håber vi bare de 2,86, så er det ikke. Jeg har lige fået trykket den sidste. Du spiller jo sindssygt flot, det er jo. Jeg kører fandme godt, når den ligger lige. Hvor langt